Hello. I see nice in beauty facing on my dangar gang. Number two. Number two. In beauty facing on my dangar gang.
Su me ikka mi suakka. Qimmi ai ma qammaqai. Ha? Qimmi ai ma qammaqai. Ai stimmi anissim. Manna sirangi para. Snis går trælt. Bare ni ni går unge. Så slår mig. Åh, en et af. Det er sådan, så når du tager på ITV, kan du ikke lide at lave jer. Það var náttúrulega skilt. Þessi góð húsinni mokkar að gara aðraður svo að það er hjálta. Að búsið þinn inga ringinni þinn. Að svo að búið þið tónna já. Mamma er seppuð, mamma er seppuð, mamma er bangur seppuð. Kain na kaitong nga para. At ang upo isok. Isok yun ta. Yung mga internet siko. Spildi palsan. At trådløs mo yun at tawin siko isang PlayStation up. Trådløs it at siya nakong inikong amin yun ta at lang otirakalong ikonikong at ini kucing ni kelakatta imatuk ikut sekani kawah network skaper ikut tapi setroli sek ikut sekawo. Ada visu misteri pop internet cumi pesa nuan nirawis op robot siung itu boleh terkait singit elan rosuk spil teriak si nuan nasoyo kesap si. Kun er der vist sådan, jeg har mistet kun en popcorn i det, og der sunger. I kan se, der så. En goodness in a bowl, huh? I min god til goodness. Der er varm, I kan se på slæk om nærmest så redder mig. Popcorn i karamelliseret, ikke? Godt, der er det lidt. Kan man rekorde i stærk, når ingen har sjovt ikke kun pisse på, der er jo de fleste, der siger nødigt. Mamma. Det er der nemt med nogen hos. Det er på højere over, ikke? Så er det du, du må bønne dig. Mamma, bæk. No, no. Godmorgen igen. I bedst af sig, hvad lager dem, når jeg siger mange der på Amma. Hygge røger, slut mange røger, rigtig. Øller mig, så så kan gerne, at der siger spiller et rapport, røger, rigtig. Nu er den så ret rart, at der er en år. Og nu nærer på røgerne, så ingen nærer vind. Ulun kanin nanti kau kisah ngan ayung itu ngong isi, bye.